Det er tidlig morgen. Jeg står midt i skolegården på Vesterbro, ny skole i København. Og i dag der skal jeg ind og følge Jonas, som er folkeskolelærer. Vi skal ind og undervise 27 elever, og jeg har altså fået lov til at komme med ham i dag, fordi det her det er min serie, der hedder Hvad kan jeg blive? Hvor jeg tager rundt og prøver alle mulige forskellige jobs, for at gøre jer derude klogere på, hvad muligheder der er, når man en dag skal ud på arbejdsmarkedet. Hvis I er nye her på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I har lyst til at abonnere på mig. Jeg synes bare, at vi skal komme i gang med afsnittet. Nu sidder jeg simpelthen her sammen med Jonas, og det er dig, jeg skal følge i dag. Ja. Vi skal ned og undervise en 3. klasse. Og hvor mange elever er det der? Ja, det er en af de store klasser på skolen. 27. 27 elever? Ja. Altså da jeg gik i folkeskole, der, den første klasse jeg gik i, der var vi 9 elever. Så det er noget lidt andet for mig det her. Ja, det er noget af en kontrast, må man sige. Men det er en god klasse, så det skal nok gå ret. Nå, det er godt. Hvad skal vi undervise dem i? Matematik, 2 første timer. Idræt i 3/4 time. Og så skal vi over og lave et matematikorienteringsløb i parken, der ligger oppe på skolen. Okay. Og fordi det jo er corona, det er under nogle lidt andre omstændigheder, så er det altså derfor, du har dem hele dagen i dag? Ja, det er ikke normalt. Jeg vil normalt skrue rundt og have alle mulige forskellige klasser på sådan en dag, men vi prøver at holde os til så få klasser som muligt i øjeblikket. Okay, kanon. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget. Vi skal lige forberede lidt her, så vidt jeg kan forstå. Ja. Og så skal vi altså i gang ned i klassen og undervise dem, fordi de møder lige om noget. Nu hvor vi lige sidder og venter på, at alle eleverne kommer ind i klassen, så er det her alt, hvad jeg havde forestillet mig. Det er TikTok derovre i hjørnet, det er spil på telefonen derovre. Da jeg gik i skole, uden at skulle lyde mega gammel, altså der sad vi og byggede Lego, og hvis vi spillede et eller andet spil på vores Nokia 3310, så var det Snake eller sådan noget. Yes, så find jeres pladser og læg telefonerne i taskerne. Jamen, godmorgen. I ved det jo godt. Vi har hjælpelærer på i dag, Rasmus. Rasmus, der står for lidt pizza-matematik til at starte med. Rasmus, hvis jeg er din pizzamand, ja. Så kan du måske... Du må gerne være min pizzamand. Skål. Det kan I tro. Vi har taget nogle pizzabakker med, og I får en hver. Inden i dem. der er desværre ikke pizza inde i. I skal tage det her stykke papir, som ligger nede i jeres bakke. Og på den første side, der kan I se, der er en masse forskelligt fyld. Og på nogle af de næste sider, der er der nogle pizzaer, som er delt op i forskellige størrelser. Den her, den er delt op i 4. Og så lige om lidt, der skal I farvelægge de her pizzaer. Jeg vil nok lave kanten gul og midten rød, fordi det selvfølgelig er noget tomatsauce, der skal på. Og så om lidt, så fortæller jeg jer så, hvor meget forskelligt fyld, der skal på de her pizzaer. Så I skal altså klippe fyldet ud, og så skal I fylde det korrekte på. Vi er i gang med at lave noget pizza-brøk-matematik, og det er meget godt for børnene at få noget visuelt på, hvordan man bruger matematik i hverdagen. Ja. Det er meget skjult, at man bruger matematik, når man skal lave sin egen pizza, men man gør det faktisk. Jeg kunne mærke, at jeg fik sådan helt angstånd på, hvor jeg lige ved at sige, da jeg stod her. Jeg kunne slet ikke finde ud af at forklare det. Nej. Men jeg håber, de har forstået opgaven. Ja, men det tror jeg. Det er jo også nærmest sådan en lille skuespil, man skal spille hver dag, når man skal stå og forklare, hvad der skal ske. Så jeg kan godt følge den der med, at man lige kan blive sådan lidt. Sådan har jeg det også, når jeg kommer ind i en ny klasse. Ja, jamen, det forstår jeg godt. Er I klar til, at vi skal have lidt om brygger nu? Yeah. Det er godt. I har fået klippet jeres pizza ud, jeres fyld ud, farvet det og så videre. Og nu har jeg skrevet nogle af ingredienserne op. Jeg ved godt, at jeg kan skrive det hele nu, men det kommer vi til om lidt. Nu der kommer jeg til at skrive nogle brøkker, og så skal I fylde pizzaerne ud, alt efter hvad det er, der står heroppe. Er I klar på det? Ja. Hvor er det godt. Sådan der. Og nu kan I se, der står 6 på nævneren. Så kan det være, at I kan regne ud, hvad for en af pizzaerne det er. Der er 2 personer i den her familie, I skal lave pizza til, der gerne vil have ost på. Og så har jeg skrevet på nu her på tavlen, at der er 4 personer, der gerne vil have bacon på. Så der er altså 2 personer, der gerne vil have ost, og 4 personer, der gerne vil have bacon. Er I færdige herovre? Det er rigtigt. Det var matematiktimen. Gik det okay? Jeg synes, det var en god time. Ja, det var god ro og orden og sådan noget, ja. Så perfekt. Og du har en sjov opgave for dem. Fedt, mand. Og du gjorde det også godt. Tak skal du have. Yes. Tak. Så er du frikvitt til. Matematikteam den er slut, og nu er der frikvarter, og du er gårdvagt nu? Ja, fra min egen klasse bare. Lige det er lidt anderledes i øjeblikket. Ja, sådan er det, på grund af hele situationen selvfølgelig. Ja. Men hvordan kan det være, at du valgte at blive lærer? Fordi altså, jeg synes jo allerede nu, det er jo livsbekræftende på en eller anden måde, alle de børn. Jamen, du siger det næsten selv. Altså, det er nemlig lige præcis livsbekræftende. At se tieren falde, når man
har brugt virkelig lang tid på at få dem til at forstå et eller andet, og lige pludselig så er den der. Det der blik i øjnene, det er fedt. Ja. Og så har jeg altid følt, at jeg har sådan en rimelig god børnetjekke, så det falder mig meget naturligt. Ja, det forstår jeg godt. Mm. Perfekt. Jamen, når frikvarteret er slut, så skal vi ind og have... Så skal vi ind og have teamad. Teamad? Teamad, ja. Og så idræt bagefter. Og så er det idræt. Ja. Perfekt. Frikvarteret er slut. Vi skal op og spise teamad. Så er det blevet tid til idræt. I har lige lavet lidt opvarmning. Er I klar til, at nu skal vi lave stikbold? Ja! Yeah. Oh, det er godt. Så. Åh oh, nej. Jeg ved slet ikke, hvad betyder kirkegård og sådan noget? Det betyder, hvis du er død, så står du sådan her, og så kan jeg røre ham. Okay, så nu skal vi passe på. Må man gribe den? Ja, så dør ham. Okay, perfekt. Øj! Øj! Nej, rørte du mig? Er jeg så død? Nej, så er jeg død. Øj! Vi spiller jo med kirkegård. Så jeg er jo selvfølgelig død, hvis du rører mig. Hvor varmen er det? Nej! Er jeg levende? Så! Øj! Så er det væk! Nej! Nu har vi haft idræt. Vi har lige haft en lille frokostpause. Og nu er vi kommet over i Enghaveparken, som ligger lige over for skolen. Ja. Ja. Og vi skal herover lave et orienteringsløb med poster rundt omkring i parken, som er brøkopgaver i tråd med det matematik, vi havde i formiddags. Er I klar til, at vi laver noget orienteringsløb? Ja. Hvor er det godt. Vi er jo herover i Enghaveparken. Og Jonas, han har været rundt og set nogle forskellige poster op, som I skal rundt til lige om lidt. Og I skal være sammen to og to, så I skal sidde sammen med jeres bordmarker. Nu er det jo 27 elever, du har ansvar for lige for tiden. Ja. Og jeg har været med en halv dag. Jeg er helt balleret oven i hovedet. Ja, jamen, jeg forstår det. Hvordan er det altså, hver dag? Det handler om at få lære dem at gå i skole. Lære dem at sidde og lære dem at høre efter. Og lære at have nogle tegn til, nu er det nu, I skal høre efter, når jeg siger, for ellers så kan det blive fuldstændig kaos. Naturligvis. Jeg får, når jeg laver de her afsnit, rigtig mange kommentarer fra folk derude, som gerne vil godt kunne tænke sig at se mig være skolelærer for en dag. Ja. Så hvis nu der sidder nogen derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig det job der, hvad gør man så? Yes. Først og fremmest skal jeg godt forstå det. Det er et dejligt job. Men man søger ind på en af de mange lærersemnader, der ligger rundt omkring i landet. Når man så er kommet ind, så vælger man, om man vil have indskoling, de små, eller udskoling, de store. Hvis man fx går med drøm om at være efterskolelærer, så er det en god idé at vælge udskolingen, da det altid er 8. 9. 10. klasser, der er på efterskole. Ja. Så skal man også vælge sig et hovedfag. Mm. Dansk, matematik, fysik, kemi eller naturfagsagt. Og hvad valgte du? Matematik. Matematik, ja. Okay. Så har man det de første par år. Ved siden af nogle obligatoriske fag som psykologi og pædagogik og sådan noget. Og når man så har overstået sit hovedfag, så kan man så vælge flere fag, og der kan man så vælge et stort mere, eller man kan vælge et par af de små. Hvis man vælger nogle af de mindre, så kunne det være sådan noget som madkundskab, eller idræt, eller billedkunst, eller sådan noget. Ikke? Har du valgt idræt? Ja. Ja, det tænker jeg nok. Jamen, jeg har nærmest været lærer for en dag. Det har været mega spændende at følge dig. Og nu skal eleverne lige være færdige med orienteringsløbet, og så har de fri. Det har det nemlig, og det har også været sindssygt fedt at have dig med. Og børnene har synes, det har været rigtig fedt. Jamen, det er jeg glad for. Jeg har jo nærmest lige selv gået i folkeskole. Så jeg kan jo kende mig selv fuldstændig i dem. Og man kan se, at de bliver virkelig bare aktiveret, når de løber rundt og så videre. De synes, det er mega fedt at skulle nå posterne hurtigt og sådan noget. Det synes jeg er en god måde at gøre det på. Og jeg vil sige tusind tak, fordi I så med derude. Nu har jeg simpelthen været folkeskolelærer for en dag. Jeg har i hvert fald lige fået en lille smagsprøve på det. Hvilket job jeg skal prøve i næste episode, kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet. Og så må I have det rigtig godt, indtil vi ses igen.